Jeg ved ikke, hvor meget der skal i. Der skal rimelig meget i og sådan noget her. Jeg tror ikke, det... Men det er stop. Stop, stop, stop. Phil? Det... Okay, okay. Vi... Nej! Jeg kom til at ødelægge den. Stop! Der er mange ting, V-Man han er mester til, og en af dem det er at lave mad. Og i dag skal vi spille noget Cooking Simulator. Jeg får tilsendt det her spil af udviklerne af spillet, og det så faktisk meget skægt ud, så jeg kaster mig ud i det. Jeg har spillet en lille tutorial, og jeg var rigtig, rigtig dårlig. Restauranten er nu åben, og vi tager de første ordre om et kort øjeblik. Okay, her lige om lidt. Okay, så det her det er vores køkken. Vores store, flotte køkken. Der er ikke så mange ting, og vi har faktisk kun 5 minutter til at lave den her ret. Okay, det er en grillet tunestik, og vi skal bruge et stykke lemon, en tun og oregano. Okay, kan jeg overveje lidt om samle alle ingredienserne på en. Det ved jeg ikke helt om kan lade sig gøre. Kan jeg tage sådan en kasse her? Oh, jeg kan i hvert fald købe noget lemon. Lad os købe noget lemon her, og så lad os lige lægge den her. Det skal gå stærkt, som I kan se. Vi har kun 5 minutter. Vi har 4 minutter og 30 sekunder, og så ved jeg, at der er noget oregano lige her. Sådan der. Og ej, det koster penge. Alting koster penge, ser det vist ud til. Hvad er det bare... At det er bare oregano, der skal ligge ovenpå en enkelt gren. Hvor mange gram er der der? Der er 4 gram. Jeg skal bruge 2 grene, så er det vist du til. Sådan der. Og indtil videre, så har vi kun et stykke citron, og vi har oregano. Vi skal bruge salt og peber og tun. Okay, jeg ved, vi kan også få salt og peber herovre fra. Der kan vi kan få noget black pepper her. Bum, det kører vi lige her. Lige med det samme. Og grunden til, at jeg stiller det her, det er fordi, det ved jeg ikke. Jeg kan bare godt lide at have tingene i midten, så kan jeg hurtigere og nemmere nå det. Og så lad os købe noget salt her. Sådan her. Ej, vi bruger så mange penge på det her. Ej, vi kan godt genbruge saltet. Og så skal vi have en tun. Et stykke tun. Jeg ved, der er en tun inde i køleskabet. Og hvad står der? Tag og grill den. Okay, så den skal grilles. Jeg klikker den her på. Det her, det er en grill. Jeg er ret sikker på. Det ligner i hvert fald en grill. Står der grillparty hver eftermiddag. Der er sådan nogle små sædler rundt omkring. De gænger mig. Øj, vi skal lige huske at lukke køleskabet. Luk køleskabet efter os, mand. Hallo. Der er sådan nogle sædler rundt omkring, der sådan, husk ikke, eller glem ikke at skifte olien i ny og næ. Og ej, vent lidt, vi har lige puttet den der på. Vi skal lige sætte en timer, den skal jo have 1 minut på hver side, står der. Og så sætter vi lige 1 minut, sådan der. Godt, den, så tæller den ned. Og så her der står, jeg vil aldrig nogensinde igen putte brandslukker ind i kammeret der. Og det lyder som en rigtig god idé. Men en anden god idé, det er at få skåret den her citron her. Så lad os se at få gjort det. Sådan der, og der skal vi bruge nogle... Ja, det bliver lidt svært det her, for man skal bruge nogle tynde skiver, står der. Og det bliver lidt svært at lave nogle tynde skiver ud af det her. Fordi den vælter, når jeg gør det. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal klare det ellers. Og hver skive skal være sådan... Hvor meget skal det være? Der skal være 80 gram af 2... af 20 gram stykket. Der skal være sådan 20 grams skive her. Det kan jeg sgu da ikke. Prøv lige at se der. Det er sådan, den skal se ud. Lad os lige hente en tallerken her, mens den er i gang. Det tror jeg er sådan en her tallerken. En stor tallerken. Og så lad os sætte den herinde, så vi kan gøre klar. Åh, jeg glemte at give den salt og peber. Åh, den skal have salt og peber. Ja. Jeg skal lige give den salt og peber her. Hvor mange gram skulle den have? Jeg har hørt dig. 5 gram. Jeg har givet den 2 gram indtil videre, ikke? Jeg tror, jeg gav den 2 gram. Sådan der. Okay, jeg har hørt dig. Okay, ja. Hvordan får jeg den til at tie stille? Tie stille. Jeg kan ikke få den til at sige stille. Hvorfor har jeg en kasse lige pludselig? Væk med kassen. Hvad laver den her kasse her? Jeg skal få den her til at tie stille. Så. Stop. Oh, thank god. Wow, det var godt nok irriterende der. Lad os sætte timeren igen. 1 minut. Til den anden side, som lige skal have noget salt her. Den skal lige have her. Den har fået for meget på den ene side, men det siger vi ikke til nogen. Sådan, den skal også have 5 gram salt der. Sådan der. Jeg siger jo, mesterkokken her. Det er, vi skal have vendt den om. Der er en spatel her. Der tager man naturligvis en spatel, og så flipper man den lige, og så gør man sådan her med tunaen. Er jeg klar? Shwup! Hov, nej, jeg kom til at tage den hele vejen rundt. Okay, ikke så hurtigt. Bare sådan der. Sådan der, så fik jeg den vendt den rigtige vej. Jeg kom til at smide den hele vejen rundt. Kan jeg ikke hænge den op på den der igen? Nej, hallo, du skal ikke falde ned. Du skal hænge det op. Skal du hænge pænt det op? Okay, den er i gang med timeren. Der er 22 sekunder endnu. Vi har 1 minut til at nå at lave det her færdigt. Okay. Hvad har jeg glemt? Jeg har ikke glemt noget som helst andet end citronen. Citronen er ikke særlig god. Hvor lang tid er der tilbage her? 10 sekunder. Det skal vi nok nå. Vi skal nok nå det. Jeg skal også... Det her citron... Jeg har ikke tiltro til det her citroner. Jeg er ked af alt, men jeg har ikke så meget tiltro til dem. Jeg skærer altså lige nogle...
tynde skiver mere her. Ja, ja, nu har jeg hørt dig. Vi har hørt den. Okay. Den her gang, der skal stoppe. Der skal ikke komme sådan en kasse i vejen i stedet for. Sådan der. Spillet er stadig i beta, så det er ikke fuldt udviklet. Skal vi lige huske på, at det er derfor, der er nogle gange nogle beta-ting og sager. Og hvor spillet ikke lige fungerer helt, som det er, man gerne vil have det til. Og nu skal vi se, om jeg kan få lov til at gøre det her. Nej, jeg kunne ikke finde ud af det. Jeg kan ikke. Okay, jeg skal lige huske at vende. Åh, pas nu på. Det er ret svært det her, vil jeg lige sige. Kan jeg få lov til at samle den op? Jeg kan ikke få lov til at samle den op. Samle den op. Jeg kan ikke samle den op. Det er en katastrofe det her. Nu går tiden. Tiden går. Smid den der. Nu tager vi de her stænger i stedet for. Åh nej. Jeg troede godt vi kunne nå det. Vi er langt væk fra det. Åh nej, det er altså ikke godt det her. Det er ikke så godt det her. F. Sådan der, så smider vi den. Og lad os tage nogle de her. Nej, jeg skal. Nej nu. Hvorfor de nu over det hele? Okay. Roter. Og så F. Sådan der. Og så vi skal have nogle flere citroner. F. Smid ovenpå. Sådan der. Nogle flere tynde skiver. Det er ikke. Ja, okay. Jeg indrømmer, jeg er måske ikke lige mesterkongen alligevel. Det er jo super svært det her. Det er virkelig svært. Det er knaldhamrende svært. Okay, vi skal også have de her oregano. Jeg ved ikke, om det er, vi behøver at bruge en tank til det oregano. Hvorfor ryger oreganoen over det hele? Hvorfor er det... Smid det der væk. Hvorfor er det, vores tallerken den ikke står sådan der lige der i stedet for? Okay. Kan jeg få lov til at lægge oreganoen pænt ovenpå? Sådan der. Hvor blev det andet oregano af? Hvor blev det af? Det er nede på gulvet et eller andet sted, ikke? Åh, der er det. Jeg har fundet det. Det er der ikke nogen, der ser. Der er ikke kamera herude, tror jeg i hvert fald. Sådan der. Så. Nu er vores tallerken klar. Lad os skynde os ind med den. Nu er vi klar. Så er der ordre klar. En grillet tunasteak. Åh, den smager rigtig godt, siger han. Men den er ikke så pæn, åbenbart. Vi har fået 100 cooking point. Ja! Yeah! Gæsten har betalt 15. Og wow. Og vi har fået... Wow, det er faktisk slet ikke dumt. Han er glad for den. Wow, det er meget bedre, end jeg egentlig havde forventet. Jeg synes, det var en kæmpe katastrofe. Men det bliver meget spændende at se, hvad det næste bliver. Og hvad skete der med den der podcast? Hvorfor ligger den lige pludselig der? Skal vi ikke lige tage de her, og så lægge dem herovre, så jeg lige kan finde dem igen. En anden god gang. Den her podcast, hvad skal jeg bruge den til? Okay, jeg kan simpelthen samle ting op. Jeg kan samle den op. Okay, det er godt at vide. Lad os stille den her. Sådan der. Er der kommet en ny ordre? Der er ikke kommet nogen nye ordre til os. Men til gengæld, prøv lige at se her. Vi har altså gaskomfur her, en griddle og griddle. Jeg ved ikke, hvad alle de her griddles er til. Og så er der så olien her, som vi på et eller andet tidspunkt måske skal lave noget frityre. Jeg ved det ikke. Der skulle være rigtig mange forskellige ordre. Men altså, som sagt, så kan vi lige rydde op i vores køkken her engang. Mens, hallo, det var jeg faktisk ikke meningen, det der. Mens det er, vi er i gang naturligvis. Og jeg kunne godt tænke mig, hvordan jeg bedre kunne skære en citron. For det gik godt nok ikke særlig godt. Men nu venter vi så set bare på, at der kommer en ny ordre ind til os. Altså, jeg har ventet flere timer, og der er ikke kommet nogen nye ordre ind, så jeg ved ikke, hvad der er galt. For der må være et eller andet galt, men til gengæld, så har jeg fundet en gastank her, og jeg har fundet ovnen. Hold da op, det larmede det der. Og jeg... Nej! Ødelagde jeg lige ovnen? Jeg tror muligvis, jeg lige ødelagde ovnen. Hvordan er det muligt? Hvordan er... Ødelagde håndtaget. Hvordan ødelagde jeg håndtaget? Hvordan gik det her håndtag bare i stykker? Hallo? Og der... Okay, jeg kan bruge det til at kyle ud af vinduet, så kan jeg stikke af. Og det virkede faktisk lidt. Men kan jeg stikke af? Fordi der står her, there is no escape. Jeg ved, resistance is futile. Så det betyder lidt, at jeg faktisk ikke kan slippe afsted. Og jeg ved ikke... Jeg ved ikke helt, hvordan jeg kommer ud herfra. Jeg ved ikke, om det her det er så godt. Dag 1 er gået nu. Og jeg har ødelagt ovnen. Jeg tror, det er på tide, at jeg måske ringer efter nogen. Okay, jeg ringede efter Nice Corp. De kommer og fikser den. De kan også lige fikse den der. Det koster penge, selvfølgelig. Og de er busy. Og så skal vi lige have fikset den der ovn der. Jeg tror ikke butikken er åben endnu. Hvad er det, der larmer? Ej, det er en spand derovre, der larmer. Så, okay. Ovnen er fikset. Super godt. Jamen nemt godt. Det var godt, jeg lige kunne ringe efter dem. Nice Corp. Nice arbejde. Kan vi lige få den der spand op af den der? Fordi det larmede lidt irriterende. Nej. Kom ud derfra. Okay, spiller virkelig big. Hvor blev spanden nu af? Spanden er væk. Det er kaos i køk. Der er en spand mere her. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge den spand der. Hvorfor har jeg stadig den her? Den kunne de godt have taget med, de der Nice Corp. Jeg har ikke brug for den. Ligger den anden herovre? Den anden ligger herovre. Ja, okay. Lidt sådan der. Jeg kan ødelægge samtlige vinduer med det. Kan jeg bare... Der er ikke så meget cooking i det her. Jeg ved ikke, om det er, fordi spillet er så ultra meget i beta. Eller hvordan det ledes. Men jeg er ikke så god til det. Ale bo tylko dlatego, że nasza odległość się dzieliła, zresztą pamiętam jeden z waszych programów, bo słucham was regularnie.
Jeg ved ikke, hvad det der radio, det gik ud på. Men vi har fået endnu en tune, så skal vi se, om vi kan gøre det bedre den her gang. Okay, den her gang. Vi stænder for grillen her og lynhurtigt, bum. Og så går vi hen, og så samler vi alle tingene, fordi jeg har fundet ud af, at man kan bruge sådan et crate her. Så vi kan bare tage sådan en crate her, og så kan vi stille det her. Bum. Og så kan vi... Så kan vi tage en lemon herfra. Jeg kan bare købe den direkte herfra. Jeg ved ikke, om jeg har nogen et eller andet sted, om jeg har nogen på hylden eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Og så lad os tage en tun her og gøre den klar her. Vi kan lige sætte den på panden, jo. Vi kan naturligvis lidt sætte... salt og peber. Vi skal jo have salt og peber. Det er rigtigt. Det er det vigtigste. Det skal være god smag, jo. God smag. Peber her. Jeg kan ikke løbe hurtigt. Jeg vil lyst til at være en turboknap. Og så skal vi huske, at den skal have cirka 1 minut her. Den 1, 2, 3, 4, 5 gram. Sådan der. Godt, salt og peber, så smækker vi ned der. Der er alt for langt at gå hele vejen derover. Hvad er det her? Det er salt. Okay, jeg troede, det var sukker. Jeg skulle bare være sikker på, at det ikke var sukker. Fordi man vil ikke have en sød fisk. Der, vi skal have saltet fisk. Sådan der. 5 gram af dem også. Og sæt den ned her. Og jeg skal lige huske på, hvad jeg skal lave her. Jeg skal skære en melon. Det er en virkelig simpel ret, og jeg kan stadig ikke huske, hvad det er, at vi skal have her. Jeg skal lige skære den helt perfekt her. Den... Sådan der. Det var ikke det, jeg skar, men okay. Sådan der skærer der mere. Yes. Og lige der. Så, hvad? Det var en meget tynd skive. Sådan der. Og sådan der. Ultra tynde skiver. Det er godt, det her. Det er super godt, det her. Det er præcis det, kunden vil have. madgæsterne vil have derude. Okay, jeg skærer godt nok nogle tynde skiver der. Og så lad os lige få sat den her på der. Og jeg ved ikke, om den har fået sit minut der. Det tror jeg. Lad os lige se, hvor lang tid er den her. Den har i hvert fald fået sit minut. Vi skal lige have vendt den om. Hvor er mine ting og sager? Jeg har taget det hele herover. Spatula. Spatel. Sådan der. Og så rotate. Boop. Perfekt, mand. Der, vi skal lige, hvis jeg lige smider den der. Og så kigger vi lige på uret. Okay, sådan 1 minut og... Nej. Når den står på 2, så er den færdig der. Så er den været fået nok på den anden side der. Så er den sådan til klar. Vi skal have en tallerken, naturligvis. Som vi kan servere det hele på. Og den her gang sætter vi altså tallerken ordentligt. Vi sætter tallerken lige der. Og så skal vi også have en oregano. Vi skal have 2 stykker oregano. Sådan der. Kan jeg tage en med det samme? Jeg kan ikke tage en med det samme. Det er lidt træls, faktisk. Den lægger vi bare der. Den her gang smider den altså ikke på gulvet. Og den her gang, der skal det altså være perfekt. Jeg ved ikke. Hvad så? Det skal være... Skal det se sådan der ud? Fordi det min kommer i hvert fald ikke til at se sådan der ud. Cirka 20 sekunder endnu, så er vores endnu en tuner ret færdig. Der er også mulighed for, i mellemtiden, vi kan lave noget fisk der, sådan trout. Og man kan også lave en steak. Men der er ikke nogen, der har bestilt det endnu. Faktisk har vi kun haft... Det er vores anden kunde indtil videre. Det er den lidt trist et eller andet sted, at vi har haft så få kunder. Og der er naturligvis en mikroovn her, der er en foodprocessor, og så er der et eller andet spil her, som jeg ikke ved. Det kan være, at vi kan spille det på et eller andet tidspunkt. Jeg tror, den er færdig. Den er færdig. Lad os tage den op. Lad os tage tunen her. Sådan der, og gå stille og roligt med den uden at tabe den. Ja, det ved jeg ikke, om vi kan overhovedet. Okay. Sådan der, og... det var da udmærket. Det var da slet ikke dumt, det der. Ej, vent lidt. Kassen sad fast på min spatel. Det var altså ikke meningen. Sådan der, jeg smider den. Jeg kan ikke få lov til at lægge den, så jeg smider den bare. Det er fint, sådan er det. Kan jeg få lov til at lægge... Ja, jeg kan få lov til at lægge det pænt nu den her gang. Jeg skal bare markere korrekt. Og 6 gram mere her. Jeg tror, der er for meget... Der er lidt for meget tun. Jeg ved ikke helt, om tunen har fået nok. Det tror jeg, den har. Okay, lad os... Vi giver den oregano. Giv den oregano, sådan der. En flot skive oregano der, og så er den parat. Order op, som man siger, når det er, at der er en order klar. Ding, ding. 1 minut før tid den her gang. 1 minut før tid. Oh, realization time. Yeah, super godt. Overall score. 3,5 stjerne. Vi er på vej. Vi er på vej, og kunden er happy. Super godt, og vi har tjent penge. Vi begynder at tjene penge her på restauranten. Det er jo super godt. Nu skal vi bare... Lad være med at ødelægge vores oven igen. Og jeg er faktisk et eller andet glædet sted. Jeg er måske glad for, at det ikke lykkedes mig at putte de der gasdimser ind i. Ny order! Ny order! Okay, så det er simpelthen en bøf. Det er en bøf, den skal salte. Den salte bøf. Okay, det er det på sådan her? Eller er der en pande? Har vi en pande? Har jeg overhovedet nogle pander? Er der nogle pander i det her? Der er en pande der. Vi tager en pande her. En bøf, den skal have på en pande. Er jeg ret sikker på. Hvad står der her? Fry. Det er steg på en pande. På hver side. Og 4 gram salt og peber, kartofler, de skal skæres ind i pinden, deep fries. Deep fry, hvor får jeg det fra? Skal jeg nu til at købe det? Liquids, skal sunflower oil, det er vel det, jeg skal købe? Jeg skal vel købe sådan sunflower oil? Jeg har noget heroppe. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge det herovre.
det her op til til dem her. Så det, open bottle. Kan jeg hælde det dernede i? Jeg ved ikke, om det er nok. Jeg ved ikke, hvor meget der skal i. Der skal rimelig meget i og sådan noget her. Jeg tror ikke, det... Men det er stop. Stop. Fill? Det, okay, vi... Nej! Jeg kom til at ødelægge den. Stop! Jeg har, har jeg puttet for meget i? Jeg ved det ikke. Okay, nu tænder vi den. Nej, jeg skal ikke tænde den endnu, fordi det skal ikke blive... Bare, hvor lang tid er der tilbage? Ej, det er okay. Vi skal have tændt for den her. Hvilken en? Er det den her? Jeg kan ikke se det. Det er den. Godt. Så skal vi have bøffen. Er det bøf? Det er bøf lige her. Super godt. På med bøffen. Super godt. Ikke noget med smør eller noget som helst åbenbart. Hvorfor har jeg stadig lemon på dem her? Jeg skal have... Kan jeg ikke lige... Sådan der. Der kom lemonsen af. Sådan der. Perfekt. De kan få lov til at lægge det her i mellemtiden. Kartofler! Vi har nogle kartofler her. Jeg skal have skåret nogle kartofler. Jeg ved ikke, om jeg allerede har skåret. Det bliver grove kartofler. Sådan der. Hvor mange skulle vi have? 300 gram. To mere. Jeg skal have to mere. Ja. Hvorfor er det, jeg bærer en af gangen? Jeg burde tage sådan en kasse der, eller en et eller andet, og så bære det over på, i stedet for det der. Sådan der. Og så skal vi have skåret det. Der skal jo salt og peber på det der. Hvor er salt og peber? Det her. Den skulle have tre af hver, ikke også? Fire! Ah! Kaos! Sådan. Jeg skal lige... 1, 2, 3, 4. Sådan der. Hvor lang tid skulle den have? 60 sekunder på hver side. På hver side? Eller kun på en side? 60 sekunder. 60 sekunder på hver side. Okay. Jeg ved ikke, hvor lang tid den har fået. 1, 2, 3, 4. Jeg har ingen idé om, hvor lang tid den har fået. Kan jeg mærke på den? Jeg kan ikke engang se, hvor meget jeg har fået på den. Okay, jeg vender den altså. Vi vender den nu. Og så tager vi chancen. Sådan der. Og så rotate. Swoop. Sådan er perfekt. Den ser ikke så slem ud. Den er flot brun. Vi skal skære nogle af de her. Vi skal kigge lige tiden. Okay, vi har 2 minutter tilbage. Skær en kartoffel. Hvorfor snor den rundt, den der kartoffel? Det er jeg ikke så glad for. Jeg kan ikke se. Sådan der. Der. Sådan der. Det går godt, det her. Kan jeg få lov til... Jeg skal lige have dem... Øj, så kan jeg få 2 på en gang. Øj, det er jo godt, det her. Det er jo perfekt. Sådan der. Vi skal skære dem i. Det er en hel masse... Jeg er jo mesterkok. Det er jo sådan noget mesterkok noget, det her. Det er altså ikke... Det går ikke super godt, det her. Det går ikke super godt. Sådan der. Vi skal lige have de her. det er godt der, Jeg vil ønske, jeg havde et eller andet at tage det hele over med på en gang. Lad os lægge kniven her. Og så lægge det ovenpå. Kan jeg tage hele den her? Og så gå hen med. Og så lægge op i kurven her. Okay, jeg sætter en stille rulle ned der. Godt. Kan vi tage den her op? Og så kan jeg putte alle tingene ned i her? Nej, jeg kan sætte den her. Kan jeg ikke? Sæt den ned. Jeg kan ikke få lov til at sætte den ned. Der fik jeg lov til at sætte den. Så sender vi for det her. Nej, bøffen. Er den færdig? Den er færdig. Vi skal have bøffen af. Sådan der. Bøffen af. Tallerken. Vi sætter den her. En bøf skal have lov til at hvile. Rolig nu. En bøf skal have lov til at hvile. Og så gør vi sådan her. Og så ser om jeg kan få lov til hen over kurven her. Og så få lov til at hælde dem alle sammen i. Kom så. Ja. Og så lige den sidste. Sådan der. Perfekt. Det var perfekt. Og så... Okay, der er 3, der røg ved siden af. Det var ikke helt perfekt. Det var -3 perfekt. Sådan der. Og så tager vi den her. Og så ned i her. Hvor lang tid skal de have i olien? Hvor lang tid skal sådan nogen have i olie? De skal også med salt. Okay, vi skal have en tallerken til det her. Vi skal have en stor tallerken. Der. Stor tallerken her. Der er 1 minut tilbage. Hvor lang tid skulle de have? 60 sekunder. Okay, vi kan godt nå det. Spanel her. Jeg begyndte at blive en lille smule rutineret til det her. Selvom det altså stadig er lidt svært, vil jeg lige sige. Sådan der. Nej, jeg glemte et stykke kartoffel. Okay. Kan jeg ikke få lov til at tage det? Det er bare et lille bitte stykke. Det er sådan 4 gram. Men de brokker sig, hvis jeg ikke putter... Jeg kan ikke... Sådan der, jeg kan godt putte det i. Hvor lang tid? 30 sekunder. Salt. Ikke endnu. Jeg sætter dem herhen, og så hælder jeg dem ovenpå. Eller også... Jeg ved ikke helt. Det finder vi ud af. Har de fået nok? Jeg ved ikke, om det der betyder, at de er grøn.
Kan I se den der grønne tær, der bevæger sig afsted? Det betyder muligvis, at så er de klar og færdige. Det finder vi ud af. Der, så tager vi dem op. Jeg tager dem op her. Kan jeg få lov til at putte den direkte på? Jeg tror muligvis godt, jeg kan få lov til at putte den på. Hvorfor kan jeg ikke? Sådan der. Yes, nogen af dem røg på. Det er ikke godt det her. Det er ikke godt. Jeg siger ikke. Det har jeg aldrig sagt, det var. Kan jeg få lov til at tage den ene kartoffel der? Den er for varm. Jeg kan ikke få lov til at tage den. Okay. Roter den ud. Sådan der. I stedet for. Kan jeg lægge den ovenpå? Væk med den der. Dem der. De er alt for varme. Giv mig en spatel. Så jeg kan samle dem der op. Hvorfor kan jeg kun tage en af gangen? Det er ikke katastrofe det her. Væk med den der. Giv mig noget salt. Jeg skal have noget salt på det her. Det var, 3-4 gram eller sådan noget. Sådan, det var 5 gram. Nej! Jeg kom til at kaste den! Nej! Hvorfor er bøffen over det hele? Ej! Hvorfor det går ikke godt det her? Giv mig den bøffen. Jeg kan ikke tage bøffen for mig. Hvor er tangen? Hvad er det for? Okay, alt hvad jeg sagde om mesterkok. Jeg glæder af det. Jeg mente det ikke. Det var den sidste ordre for i dag. Hvorfor kan jeg ikke tage den der ting? Jeg kan ikke engang tage bøffen. Hvor er den der? Nu, det kan jeg godt glemme det her. Nu, jeg tager. Og så putter jeg ind i den her, og så den her. Det var noget med, at man ikke må gøre det her, men nu gør vi det altså alligevel. Sådan der. Og så lukker vi, og så tænder vi den ovn der. Eddermame. Hvad kan der gå galt? Okay, hele køkkenet sprang lige i luften. Det var, hvad der kunne gå galt. Prøv at høre. Jeg er ked af det. Jeg er ked af at kalde mig selv mesterkok. Det er helt, helt tydeligt, at jeg ved, men han er langt fra mesterkok. Det her var Cooking Simulator. Det var virkelig svært. Tak fordi I så med alle sammen. Vi ses måske i en episode mere af det her. Hvis det var, I gerne vil se noget mere af det. Jeg skal i hvert fald blive meget, meget bedre til det. Fordi det er simpelthen super svært. Altså, prøv lige at se mit køkken. Jeg har sprunget mit køkken i luften. Det var det. Vi ses alle sammen. Hej hej. Lad os spille en ny video der. Hvis I godt kunne lide den her video, så meget gerne give det et like. På gensyn. Hej hej.